Vi får en by, hvor der er respekt for hinanden. Som jeg har sagt, københavnere, det er mennesker med store hjerter, der går i store sko, så der skal være en rummelighed. Og når vi så laver byudvikling, så er det altså også vigtigt, at vi udviser respekt for hinanden og tager hensyn til hinanden. Der er jo masser af udviklingspotentiale stadigvæk i København. Vi skal sikre, at der bliver boliger til 45.000 flere københavnere inden for de nærmeste år. København er heldigvis en attraktiv storby. Mange mennesker vil gerne blive her også, når de får barn nummer 2 og 3. Det er også en by, mange flytter til, falder godt til i og gerne vil blive i, også når man bliver ældre. Så vi skal sørge for, at vi byudvikler, hvor vi har respekt for alle borgere, der skal blive der. Det skal være blandede boliger. Det skal være blandede bydele, hvor der er forskellige former for boliger, både ejerboliger, lejerboliger og almene boliger. Men det skal også være byudvikling, hvor der er plads til kreative fag og hvor der er plads til erhverv. Det drejer sig om at skabe nogle kvarterer, der lever hele ugen og ikke bare står tom, når folk rejser fra arbejde eller til arbejde. Så en byudvikling med respekt for nogle af de kerneværdier, vi har i København, det er også den fremtid, jeg gerne vil stå i spidsen for.